Kender du godt de her problemer, som man har, når man skal i gang med at lave sit nyhedsbrev, eller man skal i gang med at skrive en blog? I virkeligheden så er der rigtig mange, som ikke får sendt deres nyhedsbrev ud, ganske enkelt fordi de ikke føler, de har content. I det her afsnit, i dagens afsnit, der vil jeg vise dig, hvordan du nemt og enkelt kan komme til at skabe masse fed content, der er unik for dig og dit brand. Det er nemlig kun dig, der kan skrive, som du gør. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Læsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen. Mit navn det er Jakob Læsbjerg. Kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så klik lige på abonner herunder, så vil du også få at vide næste gang, der er en udsendelse. Vi kender det jo alle sammen godt. Vi sidder foran det blanke papir, og det kan være rigtig svært at komme i gang med at få lavet det her indhold. Vi har lovet os selv, at vi skal sende nyhedsbrev mindst en gang om ugen, og vi har også lovet os selv, at vi skal lave en blog en gang om ugen, og vi har en masse ambitioner. Typisk, når vi står under bruseren, så er der ingen problemer. Der er ikke det, vi ikke kan forestille os. Vi har masser af idéer. Men når vi så kommer hen foran computeren, så sker der et eller andet. Det er ligesom om energien forsvinder lidt. Og det kan der være mange årsager til. Nogen har svært ved bare at møde det blanke papir. Altså, kom i gang med at få skrevet noget indhold. Og det er der egentlig ikke noget at sige til. Det kan godt være svært. Det kan også være andre gange, man sidder lidt og tænker, hvad er det egentlig, jeg har at byde på? Altså, er mit indhold tungt nok? Er det i virkeligheden godt nok, det jeg sidder og laver? Er der nogen, der gider at sidde og læse det her nyhedsbrev? Altså, der er kun 30% åbner ved nyhedsbrev. Hvilket før er pissegodt. 30% skal du ikke gå kede af. Men gider jeg blive ved og sådan noget? Jeg kan ikke rigtig komme i gang og sådan noget. Det, der er pointen i det her, det er, at du er den eneste, der kan gøre det arbejde, som du udfører. Det er dig, der ejer din webshop. Du er ikke Boozt, eller Zalando, eller hvad ved jeg, en kæmpe webshop, Elgiganten, eller hvad det nu kan være, og skal sidde og indordne dig under nogle helt specielle corporate regler, hvor der er en helt speciel tone at gøre i, og der sidder nogle tekstforfattere, der er et reklamebureau, og der er kommunikation frem og tilbage, og det kan tage flere uger at lave et nyhedsbrev. Det handler om her, det er, at du sidder med din egen webshop, du har en mulighed for at kommunikere til dig, folk gerne vil høre fra. Hvorfor er det, at du har valgt at starte den her webshop? Vis dig selv i de her nyhedsbrev. Tag et billede med dig selv og sig, jamen jeg er den glade afsender af den her vare. Det er mig, der står bag ved webshoppen, og det er jeg rigtig glad for. Skriv i jeg-form til folk. Jeg glæder mig til foråret, fordi sådan og sådan. Jeg har nogle erfaringer med de her produkter, sådan og sådan. Det at kunne give sig selv i et nyhedsbrev eller i sin blog er noget, som brugere de opdager. De kunder, som du sidder her. Jo mere autentisk du er i din kommunikation, jo mere du tør dele ud af dig selv, jo mere får du igen. Sådan er det alle steder i verden. Hvis du går ind på en bar og siger, ja, men det er meget hyggeligt, jeg vil have en eller anden med hjem i dag fra baren af, man er ung menneske, skal i byen, eller hvad man nu skal. Det er ikke noget, du står over det ene hjørne og vender ryggen til dem alle sammen og surmuler lidt og ikke kommunikerer. Så er der ikke nogen, der kommer og snakker med dig. Hvis du gerne vil være social med nogen, så må man interagere. Sådan er det. Og sådan er det også i dit nyhedsbrev. Det var måske lige tidsspring. Men det der faktisk ligger i det her, det er, at det kan ikke nytte noget, hvis du ikke kommunikerer. Du kan lave noget storytelling, altså en historie om, hvorfor det her produkt det er godt, og du kan måske forklare om det, fordi du selv har en erfaring. Så kan det være, at du siger, at jeg prøver ikke alle mine produkter, jeg har 1000 produkter i en webshop, jeg kender ikke dem alle sammen ind og ud. Nej, det gør du ikke nødvendigvis, men du har nogle favoritter, fortæl om dem. I så lovpris de ting, du kan ved de andre produkter, i stedet for bare at sende nyhedsbrev ud med nogle produkter. Det giver ingen mening. Og det samme med dine blogs. Vær ærlig omkring tingene. Hvis du synes, et produkt det er knap så godt som et andet produkt, så sig det dog. Hvis du kommer ind i en butik i dag, så får du også en vejledning, og det er den vejledning, du skal give igennem dit nyhedsbrev. Uden den, så dør det lidt. Så kan det godt være, du sidder og tænker, jeg kan ikke rigtig komme i gang. Altså, det er meget fint, det han siger, han Blæsbjerg. Men jeg kan ikke komme i gang. Hvad skal jeg gøre? Der vil jeg gerne lige gribe iPad'en og vise dig et rigtig godt værktøj til, hvordan du kan komme i gang med det her, så det blanke papir, det forsvinder, og du har noget at skrive om. Lad os lige kigge på det. Ja,
Det, som jeg gerne vil vise dig her på iPad'en, det er et værktøj, som jeg selv bruger rigtig, rigtig meget. Jeg har snakket om det før her på kanalen, og det kan også bruges i den her sammenhæng, når man skal ud og skabe sit indhold, altså sit content til sit nyhedsbrev, og måske lægge en lille plan ud i fremtiden. Det er meget at have en idé om, hvad man gerne vil. Så det handler om her, det er, at vi i midten her, nu tager vi bare et eksempel. Lad os bare kalde det sko. Det er jo ligegyldigt. I virkeligheden har jeg en skobutik, og jeg vil gerne snakke lidt om sko. Der findes en masse forskellige slags sko. Jeg kunne for eksempel skrive for. Det vil sige, der er noget med foråret, der er noget med hvad hedder sådan noget, gummisko. Ej, det bliver nok kaldt sneakers nogle dage. Det er også lige meget, der er noget gummisko, der er noget måske begyndende sandaler. Der er noget med nogle brands her, A og B. Der er noget med, så er der noget med gummistøvler. Så kunne der være noget med strømper i de der gummistøvler, hvis der man har et eller andet ekstra vare, man gerne vil sælge til det. Uldstrømper for eksempel. Jamen der kunne være, at nu har vi faktisk her regnvejret, og at sige, når nu det bliver regnvejr, så kan jeg lave mit indhold lidt på forhånd og sige, jamen så kan jeg lave en mail. Jeg ved, at det bliver regnvejr her i weekend. Og når det bliver regnvejr udenfor, så tænker folk, jeg skal have gummistøvler. Jamen så kan du allerede smide mailen, for den ligger i virkeligheden og klar. Det kan også være, at det går ud og bliver sindssygt varmt, sådan en maj i dag, der solen skinner den 15. maj, og det er 25 grader, jamen så har du allerede din sandal klar til at blive smidt afsted. Det kan også være, at det bare er ganske almindeligt forårsvejr. Jamen så har du din gummisko, din sneakers kampagne klar til at blive mødt afsted. Du kan lave noget med sommer, og der kunne man måske bruge noget med, hvad hedder sådan noget, åbne sko, hvad hedder sådan noget, høje hæle. Ja, okay, der skulle have stået høje hæle, skider med det. Jeg tror, du er ved at fange den her. Jeg har ikke ret meget styr på sko, det må jeg indrømme. Ikke andet, jeg bruger dem selv til at tage på, så det. Men det, der ligesom er pointen her, det er, at nu har vi faktisk lavet et mindmap. Der er i hvert fald en, der er den med regnvejr, det er en mail, der er sandal, der er to mail, der er gummisko, det er tre mail. Der er noget højhæl, det er fire mail, så kan man begynde at arbejde ud fra det og sige, hvorfor den ene højhæl frem for den anden højhæl, hvorfor den ene uldsok frem for den anden uldsok osv. Der er masser af muligheder for at give den gas. Hvis du laver et mindmap på den her måde, så er det ikke helt blank papir, når du kommer hen næste gang og skal i gang foran din computer, du er lige ved at bade, du er klar til at skrive dine e-mail, eller du skal i gang med din blog, så har du allerede værktøjet, hvor du har dit papir klar. Du behøver ikke at starte helt forfra. Så det her tip, det går lidt på. Der er masser af indhold. Giv noget af dig selv. Sørg for, når du laver noget indhold, at det er dig, der skinner igennem. Det er dig, folk de vil høre fra. Jeg er som nogen, der melder fra, og det gør der jo alligevel. Lav din nyhedsbrev så interessant som muligt. Del ud af dine egne erfaringer omkring de her produkter. Der er en grund til, at du valgte at lave lige præcis den her webshop. Det var dagens tip. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Kom nu i gang med at generere noget indhold. Få sendt to e-mails om ugen. Jeg ved godt, det er meget. Send nu to e-mails om ugen. Et om sådan midt i ugen, onsdag, torsdag, og så et måske søndag mandag. Det giver faktisk rigtig, rigtig meget. Specielt hvis du kommer med nogle gode tips og trick. Og der er altid et godt tip og trick at dele ud af. Lav dit mindmap og kom i gang med at dele ud af al din viden. Din bror vil elske dig for det, og din omsætning den vil stige. Hvis du kan bruge dagens tips til noget, så vil jeg rigtig gerne have, at du lige klikker på abonnere hernede under. Og jeg vil meget gerne have, hvis du kommer med en kommentar. Det kunne være super fedt, hvis du lige kommer med nogle kommentarer hernede under, hvordan du løser problemet med det her blanke papir, hvordan du genererer noget indhold, om du bruger jeg-form i din e-mail, eller om du bruger vi. Hvis det er jeg, så er det dig, der giver. Hvis det er vi, så er det virksomheden. Jeg har det sådan, at jo mere jeg-form du skriver i en mail, jo mere personligt bliver den, jo mere kan du tale til folk ud i den anden ende. Jeg og du, det er måden, vi kommunikerer på. Jeg er rigtig glad for, at lige netop du har set den udsendelse her. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag. Få gang i dit content-skriveri. Bank 1 eller 2. Helst 2 e-mails ud om ugen, der er sikker på, at din omsætning også stiger. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' det fantastisk så længe. Vi snakkes ved. Hej. Fik du lavet det content der? Det håber jeg. Jeg glæder mig i hvert fald til at modtage en besked eller to hernede under, hvordan du er kommet ud over det her blanke papir, eller dit tip til, hvordan du kommunikerer din e-mail. Vi ses. Hej.